Så, du har morgenmad. Du har gjort det igen. Ej, hvor ser det godt ud. Det er altså camping life, det her. Det er camping life. Så kan det være, vi skal sige velkommen til sidste episode af Bornholmerturen. Vi har sgu været vidt omkring, synes jeg. Det synes vi. Ja. Og nu har vi været på havet for en kæmpe laks. Ja, tak. Vi har fisket havørred, og vi vidste ikke rigtig, hvordan vi kunne slå den. Så vi aftaler at tage en dag med ro. Vi ser, man har taget putten. Mm, det er vi. Og vi er jo ved Sportdress Putsø her på, på Bornholm. Og vi har camperen lige her. Vi har lige lavet en lille lejr. Vi har ikke sovet her. Vi har sovet ved Hammers Hus, men så har vi altså kørt herned for at lave morgenmad. Ja. Og så skal vi fiske nemlig. Og altså bare det at ankomme sådan et sted her, se et par fisk, der springer og ringer, og ikke gå i gang med at fiske, men gå i gang med at lave morgenmad i stedet for, det vi har lige rigtig grad til. Det kræver lidt, men det er, vi har ligesom en aftale om, at i dag skal bare være chill og bare være hyggelig, men jeg glæder mig også til at fiske. Jeg glæder mig sindssygt meget. Og, altså, vi har set en del fisk springe, så må ikke det nok skal lykkes. Ja. Det håber vi i hvert fald. Ja. Men nu starter vi med at nyde morgenmaden og komme helt ned i gear. Lige præcis. Så er det tid til første kast. Selvom vi skulle chille, så er vi lidt oppe at køre lige nu alligevel, ikke? Vi glæder os lidt. Starter lige med en stille og rolig gennemløber. Oj, jeg havde følger! Oj, ja, ej, den huggede, jeg havde hug. Ja. Første kast! Første kast! Du er for vild, Rasmus. Ej, hvor stærkt, mand. Hey. Og det er godt. Sådan der. Første kast. Og det var helt op i overfladen. Bum bum. Første kast. Jeg er helt i chok. Altså den her tur, det er turen, der bliver ved med at give. Det kører bare. Det må man sige. Og den har første kast, så laver du den der. Fuldstændig hele finder. Jeg havde en enorm stram spole, så jeg fik slet ikke fightet den. Den havde ikke en chance. Men nu er der i hvert fald frokost. Ja. Og nu skal du altså også lige herinde. Jamen, vi har jo lige spist morgenmad, så jeg tænker, vi godt kan nå at fiske lidt mere. Det var tredje kast, altså. Gordon. Ja, det var. Jeg skulle bruge tre gange så mange som dig. Den var altså ikke ind, den her. Sådan. Så stærk. Kom den i nettet. Jeg lige se. Den får altså lov at komme ud igen, den der. Det her, det er turen, der bliver ved med at give. Vi har haft det vildeste champagnefiskeri, kan vi nærmest kalde det. Ja. Fordi altså, vi har revet fisk op. Det må man sige. Det er helt vildt. Vi har aftalt, at vi bare skulle tage det stille og roligt, hygge, lægge ud med en morgenmad. Ikke engang noget med at tage første kast, lige når vi ankommer. Og til gengæld sker der så det, at når vi tager første kast. Så er der en fisk. Og jeg har egentlig tredje kast, tror jeg. Ja. Yeah. Og sådan blev det egentlig bare ved. Jeg tror, vi har taget omkring 30 kast, og vi har måske fanget 10 fisk. Og vi har jo genudsat under fisken. Og det kan være, du kan fortælle lidt om det. Jamen, det må man i nogle bundtakes, ikke i alle. Vi har fået lov af ejeren her. Vi har fisket med gennemløber. Jeg har kørt med en lille 3 grams, og de kroger fisken yderligt. Så i modsætning til powerbait, hvor de sluger avnen, så vil du aldrig have en chance for at genudsætte dem. Men hvis man holder dem nede i vandet, hurtigt får krogen ud og sætter den ordentligt ud, så kan de altså godt overleve. Og vi har jo rigelig laks fra i går, må man sige. Det har vi nemlig. Så vi har gokket en enkelt, som vi skal spise lidt senere. Vi skal nemlig lave noget mad på den lidt senere. Nu har der faktisk lige været lidt stillstand i 20 minutter i nogle af vores kast. Så nu er vi jo blevet lidt forvandlet til, at der skal være fisk i hvert kast. Så nu tænker jeg, at jeg prøver lige at skifte avn. Jeg tror, jeg skifter til en lille kobberspænder. Nu har vi fisket med de her gennemløbere, og du vil prøve noget flue. Jeg vil fiske med flue, og fordi vi har sådan en top hyggelig lejr i den her camper, og jeg har bindegrad med, så vil jeg selvfølgelig sætte mig og binde en flue først, og så se, om jeg kan fange en fisk på den, lige efter jeg har fået den. Fisk! Altså! Thank you.
Jeg kunne godt tænke mig at fange en på fluen, jeg lige har bundet. Var den? Der er den. Yes, man. Hvad siger du til det, Rasmus? Står man og kigger på den camper, man lige har bundet fluen. Og fanger regnbuer. Så er det altså okay hyggeligt at være i puten. Lille camperflue, friskbundet, friskfanget fisk, regnvejr på Solskinsøen. Jeg har ikke meget brok mig over lige nu. Så er det blevet tid til en lille ryger. Dejligt. Og jeg synes jo, det er for lækkert, man kan have sin camperlejr her. Binde fluer lige her, fange fisk lige her, ryge dem lige her, spise dem lige her. Være et med vejret, vi sidder i læ, selvom det regner her. Det er dejligt. Ja. Hvad har du lavet til os? Jamen, jeg har lavet en bornholmsk rugkiks med en bornholmsk regnbue, den du fangede i det første kast. Det var første kast, der den har lige fået lidt bornholmersennep, og du begynder at fange temaet her. Jeg tror, øllen den er også bornholmsk. Og så lidt dild og lidt cream cheese. Skal vi lige skåle den først? Ja, det kan vi godt lige hurtigt. Skål. Jamen, det ser lækkert ud. Lad os se, om det dur. En lille happer. Og min kiks skælder ad. Det kan noget. Og lækkert med røgen der. Jamen, så er vi jo faktisk ved at være ved vejs ende. Ja, er vi. Tusind tak for en god tur. Ja, mega. Altså, det er sgu dejligt, når tingene klapper. Det har været så fedt at være herovre. Og, vi har været mega heldige. Vi har hygget med Bjarke og med Per og med dig, Rasmus. Og det er svært at ønske mere skulle være gået bedre. Og vi har fået PR til dig i havet. Vi har fået PR for mig, eller til mig, i laks. Og vi har fået en masse putfisk, og vi kunne faktisk ikke bede om mere. Nej. Så vi siger tak for den gang, og knæk og bræk til alle jer derude. Knæk og bræk.